Hej og velkommen i værkstedet Cykelgear. Mit navn er Anders Cykelstjerne. Du skal have skiftet din crankboks, men du er kommet i tvivl om, hvorfor du skal bruge, fordi du er kommet i tvivl om, hvorfor et kranksæt du har. Det finder vi ud af nu. Det første, når du skruer bolden ud, så har du en firkantet hul herinde. Det hedder kranksæt, firkantet aksel, ganske almindelig. Det næste, når du skruer bolden ud, så har du ligesom sådan nogle stråler ned. Det hedder en Octalink. Det er et typisk Shimano-system. Der er forskellige længde bokser på den. Det hedder også bare en Octalink crankboks. Der er forskellige længder. Det kommer vi lige til senere. Første omgang, så ved du i hvert fald nu, du skal bruge en Octalink crankboks. Den næste, typisk Shimano. Når du vender den om i pedalarmsiden, så er der ligesom sådan en plastik ind, du kan skrue på. Der sidder to skruer, en på hver side. Det hedder en Holotech 2 kranksæt det her. Der findes flere typer bokser. Den kommer vi til senere. Første omgang så ved vi nu, det er et Holotech 2 kranksæt. Det her, det er et SRAM kranksæt. I pedalarmsiden så har du en 8-ohm brakker. Når du skruer den ud, så kommer pedalarmen med. I den anden side, der har du bare et hul. Det her, det er en GXP krankboks. Der findes forskellige typer krankbokser til. Den kommer vi til senere. Nu ved jeg i hvert fald, det er GXP kranksæt, du har. Den her, det er et SRAM kranksæt. Det kunne have været andre kranksæt. Andre mærker, der laver samme type. Det hedder en BB30. Det her, det er den eneste, der bliver skruet ud i tandhjulsiden med en 10 mm ombrakker. I den anden side er der et stort, kæmpe stort hul. Og der er en justeringsskrue på pedalarmsiden. Det her, det hedder et BB30. Der findes også forskellige krankbokser til det. Det kommer vi til senere. Du ved nu, det er en BB30 krankboks, du har. Hvad der er fælles for dem alle sammen, det er, at selvom det hedder Holotech 2, det hedder GXP eller BB30, det kan fungere både til, der er versioner af både mountainbike og racercykel. Så har du en mountainbike, der har samme som det her, så har du også Holotech 2 på din mountainbike. Det var lige det for den her video, der kommer senere, hvordan du bestemmer præcis, hvilken type krankboks du har.